Jeg vil gerne fortælle om en oxidation af en første, eller en primær, en sekundær og en tertiær alkohol. Oxidationen sker ved for eksempel en forbrænding ved en primær for eksempel. Man tager en primær, der tager man og fjerner et H-molekyle og et OH-gruppe, hvor man så kan sige, at man faktisk fjerner vandet fra. Så kommer man et O-atom til, som vist ved formlen her. En sekundær, hvis man oxiderer den, så får man en aldehyd, eller så så oxiderer den mere, så kan man få en carbonylsyre. Og ved tertiær, der kan man så få det giver så ketoner, men når man gør det, så skal man bruge en meget kraftig oxidation, og den kan så gøre, at man knækker carbonskelettet. Så vil jeg fortælle om en oxoforbindelse. Den ses ved, at man bruger det er en kemisk forbindelse selvfølgelig, og den indeholder oxygenatomer, som er dobbeltbundet, som man ser her, til carbonatomet, og det kan fx være aldehyder, ketoner og carbonylsyre. Så vil jeg gå så videre til fælingsvæsken, hvor du viste i det forsøg, du lavede i klassen med de blå forskellige, hvor du kølede af og hvor du varmede op. Og fælingsvæsken reagerer i en opløsning, der bruges i organisk kemi selvfølgelig. Og den bruger man til at skelne aldehyder og ketoner fra hinanden. Mange siger, at man skal opvarme det. Man kan også bare tage det i stuetemperatur, som du viste også. Ketonerne reagerer ikke med fælingsreagensen, hvorimod aldehyderne gør. De danner et rødt bundfald, og ved reagensen oxideres aldehyderne til en carbonylsyre, hvorimod ketoner, med undtagelse af alfa-hydroxketoner, ikke berøres selvfølgelig. Metoden, eller fælingsvæsken, blev selvfølgelig lavet af en tysk kemiker, som hedder Hermann von Fehling. Det fælingsvæsken er lavet af, der er to forskellige. Den er en lyseblå opløsning, eller mørkeblå, det var sådan. Men det er kobbersulfat i vand. Og fælingsvæsken nummer 2, en fortynding af opløsning af kalium, nitrat eller natrium tatrat i natriumhydroxid, som også giver den blå farve. Så vil jeg gerne fortælle om en redoxreaktion, som har noget at gøre med vores fælingsvæske, da jeg mener, det er relateret til det. Så det der sker, det er, at vi tager en opløsning, som er dikobber med en ladning plus, eller en plus-ion, og så tager vi en CHO plus 4 OH minus. Det giver sig videre til en C, eller en kobber 2 og en oxygen, som så også er en C, eller en carbon, oxygen, eller dioxy, eller oxygen og så OH-gruppe, som så også er i diH2O. Det der sker i opløsningen, det er, at de bliver blandet sammen. Det giver sig en mørkblå blanding, som så skyldes af carbonionerne, som så er de her. De danner et kompleks med en tartrationer. Ved tilsætning af vores testsubstans, som så er det her, som vi så kommer i, og så varmer vi det op. Så bliver farven lige pludselig fra blå til en grønlig, som så skifter videre til en rødlig. Og hvis man så substansen, det så er en aldehyd, så vil den så få et rødt bundfald, som er carbondioxygen, som vi så i det forsøg, du viste os. Og